Mandag den 11. november 1974 pakkede Nete og Jørgen deres gode tøj og baby og rejste via London Heathrow til Chile. Destinationen var Santiago, en flække på den sydamerikanske kontinentalsokkel med godt 2 millioner indbyggere. Rejsen forløb roligt og uden komplikationer, udover en enkelt episode, hvor en tvær og umoderne stewardesse insisterede på at afrydde service midt under Netes bleskift af Mikkel i flyets midtergang. Officielt var Jørgens ærne i Chile en bunden opgave fra FN. Jørgen var ansat af FAO, Food and Agricultural Organization, en organisation med FN-mandat, etableret for at rige personer kunne rejse rundt og opleve verden uden at betale skat. Nete og Jørgen havde længe drømt om denne rejse. De var unge, forelskede og skulle for første gang prøve kræfter med det voksne og moderne liv uden for Øster Tørslev, Dalum, Randers og Hjortshøj. Det var drømmen om det søde liv, det gode liv, de skattefri FN-dollars, argentinske bøffer, blodig rødvin og subtropiske aftenselskaber med det ypperste diplomatiets sociale netværk kunne præstere. Villa, Volvo og Vose. Nu skulle livet defineres, og middelmådigheden ikke længere dominere dagligdagen. Nete var tilmed svanger med det, der senere skulle vise sig at blive til lille Jonas. Men der var større kræfter på spil. USA's efterretningstjeneste havde længe været lidt triste over de spirende socialistiske tendenser. Salvador Allende havde netop vundet en stor og demokratisk overbevisende valgsejr og havde formået at få både arbejderbevægelsen, bønderne og de intellektuelle kulturradikale til at bakke ham op. CIA og Kissinger fik endegyldigt nok af al den spirende fællesskabsfølelse og satte deres bedste mand i Chile på opgaven. Augusto Pinochet. Det var med denne brutalitet som baggrund, at den lille Jonas kom til verden. Omstændighederne omkring Jonas' fødsel var særdeles besynderlige. Nete var blevet indlagt med plukvejer på det bedste hospital i Santiago. Familien havde fundet den dyreste fødselslæge til at assistere under fødslen, og Nete gjorde det klart for alle på fødselsafdelingen, at hun ikke ville bedøves. Nete talte på dette tidspunkt efter sigende et glimrende spansk, men på trods heraf blev hun alligevel rygmarvsbedøvet som en elefant. Og mysteriet fortsatte. Da Nete vågnede, var Jonas taget fra hende og lagt på neonatal sammen med alle mulige lokale indianere og unger. Stik imod hendes udtrykkelige og præcise spanske ordre. Efter et par døgn i uvidenhed fik familien dog en mørk, sorthåret knægt med hjem. De kaldte ham Jonas. Og det var tydeligt for første stund, at Jonas ikke var som andre spædbørn. Han sov utrolig meget og tog ikke meget næring til sig. Nete skriver et brev til sine svigerforældre. Han er meget lille, synes jeg. Den første uge var vi lidt bekymrede for ham, da han blev meget gul. Efter blodprøven tæt ved grænsen, hvor man skifter blod. Og desuden var han meget sløv til at drikke. Efter et par måneder fik Jonas kraniebrud. Jørgen var borte på forretningsrejse, så det kunne ikke have været hans varetægt, ulykken var sket. Familiens barnepige, Emma, nægtede at gænde til kraniebruddet. Men Nete mente alligevel, at hun måtte have tabt Jonas under familiebesøg i bjergene, og hun havde taget ham med. Emma fortalte en usandsynlig historie om et par mænd i mørke habitter, der havde været forbi huset et par dage forinden, men mistanken lå stadig hos Emma. Det hele var omgivet af højtidelig mystik. Hvad eller hvem havde forårsaget Jonas' ulykke? Hvad Nete ikke vidste, og formentlig stadig ikke ved, var, at Jørgen i virkeligheden arbejdede som dansk agent, og hans arbejde var blevet infiltreret af den chilenske efterretningstjeneste. Efterretningstjenesten havde allieret sig med barnepigen Emma og havde forsøgt et attentat på Jonas for at give Jørgen en lærestreg. Jørgens vej til agentbranchen havde været lige så tilfældig, som den var hemmelig. Jørgen havde i forsvarets tjeneste under telegrafisttropperne i starten af 70'erne
fået forbindelse til den højtstående FET-officer Stig. Stig er i dag en offentligt kendt person, og vi har derfor valgt at skjule hans identitet. Stig var kommunist og indirekte årsag til, at Hartlings Venstre-regering kom til at sidde så kort tid, som den gjorde. For at forstå de socialt radikale strømninger, der udgjorde det politiske landskab i 70'ernes Danmark, må man se på de omkringliggende lande i Europa. I Tyskland havde man Rote Armee-fraktion, i Italien de røde brigader, og i Danmark havde man altså FET-agenten Stig, der ledede en socialistisk sammensværgelse af embedsfolk, hvis kransekagefigur var Anker Jørgensen, der senere skulle blive Danmarks statsminister. Jørgen fik gennem hele sit ophold i Chile hemmeligt tilført midler fra Forsvarets efterretningstjeneste og Stig. Jørgens far Malta, der bestyrede familiens pengesager, skriver i sit brev til familien 4. juni 1975 følgende. Jørgen, Forsvarsministeriet, 14.516.